Okay, så nu laver vi en rundtur, hvordan folk de arbejder i emneugen. Så det er bare... Så vi skal se forskellige klasser på den. Starter på klasseværelse 30 til 35. Der er der 8. til at starte med. Der arbejdes bare hårdt hernede af, kan man ikke? Hårdt, virkelig hårdt arbejde. Virkelig hårdt. Og skal vi tjekke herinde? Ja, nej, det er vores klasse. Om hej. Claus. Okay, smukik. Så går vi. Det er rigtig godt arbejde, der sker her. Emil, det er til YouTube. Velkommen tilbage til YouTube-kanalen. Og Mars, du skal lige være med. Det hvis vi får 100 subscribers. Hvis vi får 100 subscriber, måske 50, så skal Valde spise verdens stærkeste TV. Det er jorden, det er jorden, det er jorden. Ja. Så. Okay, nu går vi nu. Og hvis vi får hvis vi får 10 abonnenter, så... Det har vi allerede. Nej. Hvis vi har 20 abonnenter, så spiser Emil 10.000 kalorier på 1 time. Det spiser han normalt. Ja, Mars. Det må også selv. Kom, jeg skulle ned i foran, eller ude i skolegården. Amar. Jeg filmer dig, hvis det er. Vi har 8 abonnenter, så vi mangler 2 abonnenter. Nej. 2 abonnenter for Emil, han laver 10.000 kalorier challenge. Eller før han spiser en hel plus chips på tid. Ja, det kan vi også godt sige. Ja, men Valde betaler. Det er i Det er orden. fair. 2 abonnenter mere. Og vi betaler også bag kameraet grundet, I er så dejlige, fordi I subscriber. 2 abonnenter mere, så rammer Emil chipsposen. Vil du gå med os rundt? Nej. Hvad jeg skal op. Ja, vi skal faktisk lave lektier. Selvom Det var baby.